som regel, når min mor hun var på arbejde. Sådan at hun ikke kunne gå imellem. Min mor har altid forsvaret os børn. Men han var sgu et dumt svin. Det var han sgu. Så. Det er mange år siden. Der står jeg allerede og spiller smart. Hvem er det, du? Ham der i de fede bukser, selvfølgelig. Så jeg ud. Jeg snakker aldrig om min barndom. Jeg ser aldrig billeder om min barndom. Det er første gang, jeg ved ikke hvor mange år, at jeg har sat mig ned og kigget billeder. Altså det jeg hurtigt fandt ud af, det var at bygge min egen kasse. Jeg fandt ud af, at jeg passede ikke ind i skolen. Jeg følte heller ikke, at jeg passede ind derhjemme. Altså, så gadens sprog, det var lidt det, jeg kunne. Og det lærte jeg lynhurtigt, at hvad jargonen var derude, der passede jeg jo fortrinligt den. Vi røg jo masser af fede. Jeg begyndte også at tage noget amfetamin dengang. Hvor gammel var du, da du flyttede hjemmefra? 12-13 år. 13, tror jeg. Deromkring. Det her, det er hvad der er for min barndom. Det er ikke meget. Jeg har jo i mange år følt, at jeg har svigtet fra jer. Og så har jeg da også følt, at jeg har pisset meget af hendes børneliv væk, ikke? Fordi jeg også har været på stoffer. Men i dag, der synes jeg, at der har vi det rigtig godt. Du har sådan altid været der for mig. Sådan omkring både, hvordan det gik sådan H til i folkeskolen, og hvordan du fik mig videre på efterskole. Godt nok var det noget af mit eget valg, og da vi gik i skole sammen og kom ind på hinanden ordentligt, der var vi der for hinanden. Det var heller ikke særlig fedt at skulle fortælle sit barn, at man har fejlet. Men ved at fortælle om de fejl, jeg har begået, har jeg jo forhåbentlig kunne lære dig noget. De fleste, både voksne som unge, de siger jo sådan til mig tit, at jeg minder fucking meget om dig. Altså sådan, at jeg er en tro kopi, lille mini-Torben, som de kalder mig. Gør du også så meget, som du bander? Ja. Jeg har fået det fra dig. Man prøver selvfølgelig at løbe for det, der gør ondt. Og vi ved jo alle sammen, at det, der gør ondt inde i ens krop, det kan man ikke bare fjerne. Altså, en hudopskrabning eller et søm igennem fingeren, det kan du forholde dig til. Og det ved du, det går over på et tidspunkt. Men når man har den der store knude nede i maven, eller kædelighed og trykken i brystet, den kan man ikke bare fjerne. Det har jo været en udfordring for os begge to, men nok mest for dig. Ja, du var jo bare et barn dengang. Jo. Ja. Jeg ved også godt, at jeg har såret højst sandsynligt en del mennesker, som sidder derude. Og hvis jeg kunne, så ville jeg også sige undskyld til dem. Mm. Altså følelsen af at sige undskyld, men også følelsen af at tilgive sig selv, den er også dobbelt så svær som at blive tilgivet. Det er rigtigt. Men det er også derfor, at den trang til at hjælpe andre mennesker, den er der på en anden måde. Jo. Mm. Det er jo min måde at give tilbage på, ikke? Jeg vil også sige, at du gør 100%, da du bare holdt foredrag for min efterskole. Der var jeg bare mega stolt. Der kan jeg huske, at vi alle sammen kom hen og sagde, Torben, du er så sej. Og det var du også. Ja, ja du det er jeg glad for. Vi snakker hele tiden om social arv. Og min tanke, den tror jeg bare faktisk, jeg vil gerne prøve at efterlade og give min datter en anden social arv, end det jeg var vokset op med. Prøve at give hende en så tryg barndom, som jeg kunne. Lad du lige smutte? Det kan jeg ikke. Jeg kunne prøve. Okay, den skal være flad, ikke? Mhm. Sådan der. Den er god. Er den flad? Den er god, ja. Og så skal du kaste den lige hen i vandet. Okay. Det var du game ikke ret god til. Det var sgu da en meget... Hey, jeg har fundet en helt en her, bare se. Den her. Den her. Prøv at se her. Altså, jeg er et rigtig godt sted i mit liv. Men det er klart, det har også været en svær rejse. Det her, det var min datter til hendes konfirmation. Havde hun lavet det her billede til mig.
Det er jo fuldstændig fantastisk. Der står her, du er mit kunstværk. Så kan man så se her, godt du min far, står der. Og lad os gå 2 år tilbage. Du har altid sagt, jeg er der for dig, og jeg vil altid kæmpe for dig. Den sætning holdte du ord for. Den sætning forandrede en stor del af mig og mit liv, og det vil jeg altid huske dig for. Men en sætning, du altid vil høre fra mig er, jeg elsker dig, og jeg vil altid mene det. Jeg bliver helt rørt. Hej to. I dag der arbejder jeg jo som projektleder for Head On. Altså Head On er jo et projekt, en forening, som vi har stiftet for at hjælpe unge mennesker tilbage til samfundet igen. Vi arbejder med alt fra socialt udsatte til tidligere fængslede og bande og rockerfolk, som faktisk gerne vil videre med livet. For mig der handler det bare om, at jeg faktisk gerne vil give igen til samfundet. Og så blandt andet fordi, at den livserfaring, som jeg står med, den kan du ikke læse dig til. Og det er jo det fedeste, at ens liv lige pludselig giver mening. Jeg har 2 foredrag den uge her. Tirsdag og onsdag. Fredag skal jeg på sådan noget lederkursus nede i Silkeborg. Head On for mig er min identitet. Det her det er ikke et 7-4 job, man kommer ind på. Det her det er en livsstil. Men her der har jeg rent faktisk muligheden for at være stolt, fordi at den dag jeg ikke er her mere, der har jeg rent faktisk kunne efterlade noget, som andre har gavn af. Førhen, der havde jeg jo ikke noget at efterlade mig. Det betyder, at jeg for første gang nogensinde faktisk kan sætte mig tilbage og så sige, at jeg glæder mig til det liv, som kommer hver eneste dag. Jeg vågner op nu, og så fremadrettet. I stedet for at tænke tilbage på alle de rigtig mange år, hvor jeg har spildt mit liv. Hej. Er du klar? Ja, men Nej, skal jeg ikke gå ind og sætte mig? det synes jeg. Det er godt. Så ses vi bare. Det er i orden. Det her virvar, det gør mig ikke glad. Men det gør mig glad at se hende glad. Og tænke på, hvor jeg selv var i hendes alder. Der var jeg jo allerede godt fucked up og på vej til at blive skudt året senere. Ikke? Hvad jeg ikke ville give igen for at kunne være på sådan en efterskole her og give den gas. Og leve mit liv helt forfra. Hold da fedt, der var mange andre ting, jeg gerne ville have gjort. Jeg havde aldrig nogensinde sat her i dag, hvis jeg ikke skulle have taget ansvar for Freja. Altså. Så Gud ved, hvor jeg var havnet henne. Nu har jeg fortalt jer min historie til skræk og advarsel. Det har jeg gjort, fordi ingen fortjener at få de ar, som jeg har fået. Jeg har nu lært, at de største ar kommer i jagten af og finde sin plads i livet. Det kræver blod, sved og tårer, og i sidste ende er der kun én til at tage konsekvensen af de valg, man har truffet, nemlig en selv.